Klar. Nu! Gå Mokka! Gå Mokka! Gå Mokka! Goddag, Nufi. Goddag, Dengo. Hvor er du? Jeg kan jo næsten ikke se dig. Jeg er et træ. Jeg er et træ oppe i et træ. Ja, og kæft, hvor er vi bare godt blendet ind. Ja, det er fordi i dag, du lavede sådan her video forleden, hvor du kamuflerede dig inde i et Skywars-spil for at se, hvor længe du kunne holde ud, uden at dø og uden at kæmpe. Du stod bare sådan og glode. Ja. Og det skal vi prøve i dag sammen. Det skal vi i hvert fald. Ja. Vi skal prøve det med et træ. Så vi skal lige ned fra det her træ, hvor vi selv er træ. Så lad os hoppe ind, og så have det rigtig sjovt. Og lad os håbe på, at vi finder et map, hvor vi nogenlunde kan blende ind, ikke? Ja. Ja. Vi skal ind i midt, fordi det er ikke sjovt bare at blive stående på sin egen ø, fordi alle kan bare stå og crouch på sin egen ø og så rulle. Det skal være der, hvor det er åbenlyst, men hvor de sådan overser en. Ja. Det kan vi godt. Kom så. Kom. Har du en pickaxe? Bare hop. Nej, det har jeg ikke. Det skulle vi måske have taget. Skal vi gøre det her? Har du en pickaxe med? Nufi, jeg er på egen hånd nu. Du er ikke på egen hånd. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg er inde i midten. Du er derovre. Fuck. Der er nogen efter mig. Det var ikke dig. Der er nogen efter mig. Det ved jeg. Ej, jeg er død. Jeg er død, Dengo. Du er dernede. Der går! Jeg skal lige ham. Ej, okay. Wow, der er et skelet. Ej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, Nufi. Hvor er du? Teleport. Jeg er ikke noget godt sted i hvert fald. Men du er et sted. Det er faktisk OK. Ej, der er en deroppe. Har han set dig? Jeg ved ikke, jeg tør ikke kigge rundt. Der er en bag mig. Ja, der er en, der smadrer de skelet. Han tog dig ikke. Oh my god. Der står en deroppe. Jeg kan ikke selv se deroppe. Nej, men de ser dig ikke, og det er faktisk rimelig vildt. Der er 3 nu. Hvis du stod der i fuldt Iron Gear, så ville de have set dig. Det er 100. Ja. Fordi altså man lægger ikke mærke til det. Ham der, hvis han heller ikke ser dig. Der står også en deroppe. Der er en op til højre for dig nu. Ja. Der er en bag. Okay, der er en, der kommer ud bag dig. Han tager kisten lige ved siden af dig. Det er nøjeren, det her. Den går og kigger over dig nu. Er der nogen? Jeg tror, du er ikke spottet. De så dig ikke. Jamen, hvor er de overhovedet? De er over dig. De burde have set dig. Helt seriøst. De burde have set dig. Jeg står, hvor de står nu. De burde have set dig. Men på grund af, at du står, hvor du gør, så har de ikke set dig. Det er masterplan. Nu er de derovre. Der er en lige bag mig nu. Gå ind og bag dig nu. Og hvis du havde haft det sindssygt svært, ikke? Han står lige der. Den går stille der, kig lige ud, og så lige slå en gang med hånden. Fordi så retter du dig op. Det ved jeg godt, men det er fordi, jeg kan kigge over på ham. Ja, okay. Nå, jeg troede bare, du stod skævt. Nej. Kan du se derovre? Jamen, jeg er i F5, så du ved, jeg kan lige kigge rundt om hjørnet. Nå, du kan lige rundt om hjørnet der. Ja. Okay, jeg bliver bare stående her. Jeg tror, der kommer en foran mig nu. Der er 2 skævt for dig. Ja, der kommer en over. Han er lige der. Og en til. Og de leder efter en. Der er 3 tilbage. Han løb forbi mig igen. Du står bare dernede og chiller. Det er fint. Øj, der er han. Hver gang. Jeg tror, han kigger derhen. Men han er ligeglad. Hvorfor har de ikke set mig? De løbet forbi mig 10 gange. Har han fundet mig nu? Nej. Jeg tror ikke. Nej. Så havde han hoppet lige direkte ned. Han er lige der. Det kunne have været så godt, hvis der stadig havde stået en kiste derovre. Men det er vildt, at de tænker, at den der lock der, den står der. Det er meget normalt. Nu er der en foran dig. Nej, han går ikke ud foran dig. Nej, egentlig. Han kommer ud. De tør ikke gå ud rundt om. Fordi det giver heller ikke mening at gå rundt om, så er de tæt på kanten hver gang. Så den eneste måde, de kan se dig, det er, hvis de er her, og de løber heroppe. Der er en, der er tæt på, men han løber ind. Så nu... Ja, nu dør ham det også. Dengo, vent! Der er 3 spillere tilbage. Jeg skal sige, lige så snart ham der han kigger på kisten, så går du derud, og så prøver du at skubbe ham, okay? Ja. Fordi det vil være vanvittigt at få det der kill. Er jeg den eneste tilbage? Ja, det er du. Okay, du bliver nødt til at vente. Prøv at se, om du kan vente på næste refill, fordi så går han ned i midt. Så lige så snart han tager den key, som er tættest på dig, så skubber du ham ud, okay? Okay. Det er masterplan, det er ret presset. Jeg kan ikke finde ud af det her, jo, men... Dengo, du står fint. Det eneste der er bare, hvis han... han har et kompas. Han har set dig. Nej, vel? Han har et kompas. Han kan finde ud af, hvor du er. Okay, pas på. Nu! Nej, vent. Han går ind nede. Nej, han tror, du er oppe. Ej, hvor vildt. Han stod her med et kompas. Ja.
Øj! What? Nu! Jeg er helt med! Nej, kom her! Nej. Ej, hvor var det vildt. Ej, mand. Den var god, den. Det var fedt. Meget god. Vi skal hurtigt ind i midt, tror jeg, og så gemmer vi os der, okay? Ja, lad os prøve det. Hvordan finder vi ud af, hvor vi skal gemme os? Er det bare sådan improvisering, eller? Det er total impro. Okay. Og 100% så, impro. let's go. Du fører an. Du har en hjelm på, forresten. Det er sådan bare Det er ren noget vane lort. fra dig at Ja, tage den nej, på. Nej, men det er kit, jeg med. Det skal vi også, det skal også lige have ændret, fordi det er ikke så godt. Sådan her. Ved du hvad? Vi prøver herinde. Kan vi gemme os noget sted herinde, tror du? Jeg har nogle, det kan vi sikkert, men jeg har nogle logs mere, og det har du sikkert også. Jeg har ikke logs, Nå, men det er godt, jeg. at du har. Hvor så sæt den, bare et eller andet sted. Sådan der. Det er virkelig dårligt. Vent, jeg dræber lige ham hernede. 2 sekunder. Der kommer en. Nej! Der er flere logs. Jeg har flere logs. Jeg står her. Det ser virkelig dumt ud. Han gør... Nej, det er dig. What? Okay. Jeg kan slet ikke se dig, Dengo. Dengo, prøv at se. Kan du se mig? Jeg tror, der er nogen, der har set os, Dengo. Du har sko på for helvede, Nufi. Sådan det er der. ikke så godt, det her. Ellers kom ind i hjørnet her. Men vi er set. Er vi ikke set? Vi er ikke. Nej, au! Nufi, han har skudt mig. Jeg brænder. Gud. Vent lige. Har han dig? Har han fået dig? Hvorfor? Nej, men de angriber ikke mig. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke dræbt nogen i det her spil, hun er døde. Rip. Men, har de set mig? Du er der. Du står bare der. De har ikke set dig. De har ikke set dig, Nufi. Hvordan kan de ikke se mig? What the fuck? Ej, der er lige 3-4 personer, der er løbet forbi dig. Hvor er det dumt. Ej, nu kommer der til gengæld en. Og... Nej, det mener du bare ikke, det der. Ej, okay. Nej. Der gik lang tid. Det her, det er et godt map, fordi vi... Yes, det er det bare. Der er 4 søjler inde på midten, ikke? Hvis vi kan på indersiden bygge noget træ op af en af søjlerne, så er vi golden. Men vi går hurtigt derind. Ja, du løber bare derind. Jeg tjekker den her kiste her, om vi kan få et eller andet. Det kan vi ikke. Men jeg har ikke... Det er måske ikke så godt, jeg bruger mit træ til det her. Okay. Faldt du lige ned? Nej, det gjorde du ikke. Vent. Sådan der. Bare. Nej, du byggede en sten nu, Nej, jeg ville have sat den en gang længere nede. Det var flot. Vi er i gang igen. Luksusmap. Vi rusher over på naboøen, så vi lige får den clearet ud først. Skal vi bare dræbe dem, eller hvad? Ja, vi dræber dem lige først. Jeg var ikke klar på, at vi skulle dræbe folk. Det er jo netop det, jeg er rigtig god til ikke at kunne finde ud af. Men vi bliver nødt til det, fordi de kommer over til os, hvis vi ikke kommer over til dem. Ja, det er rigtigt nok. Det skal nok gå. Du starter også med en axe, ikke? Jo. Så gør vi bare sådan her. Er du klar? Wow, what? Jeg glitchede ud. De er allerede... Okay, der er allerede nogen der. Okay. Panik! Jeg virkede ikke. Jeg laver lige en bro over til dem. Nej, det kan vi så ikke. Nej. Eller hvad? Nej, bag dig, Dengo! Øj, ud med dig. Sådan. Ej, okay, så røg han derover. Han røg ikke engang ned. Flabet. Altså, vi er sådan pænt opdaget, kan man sige. Øj, der er en creeper. What the fuck? Nede hos dem. Kan den ikke eksplodere? Det er deres. Jamen, hvorfor eksploderer den ikke? Den eksploderer! Nej. Jeg ved ikke, hvor godt det er faktisk til lige præcis vores. Jo. Jeg tror, jeg har en plan. Men det er nødt til at være på midten, vi er jo. Ja, og jeg ved lige præcis, hvor vi skal stå i midten. Fordi der er et sted, hvor der er åbent i midten, hvor vi bare lige kan placere. Og så burde det se nogenlunde ud, fordi der er så meget, hvad hedder sådan noget? Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Træ på mappet. Det er 3, det er det, vi er. Okay, hop. Okay. Den går. Kom. Øj. Ja, de kommer over. Jeg skubber ham bare ud. Sådan der, en ud. En anden ud også, kom så. Okay, ellers var jeg lige ninja-agtig og kom ned der. Jeg fik dem begge to. Det var ret sygt. Kommer du ind? Ja. Jeg siger til, når du kan hoppe. Det kan jeg godt her. Nej, det er sgu da... Hvad laver du? Shit, okay. Jeg vidste ikke lige det. Eller du bare gå hele vejen. Er du gået hele vejen? Ja. Okay. Har du en pickaxe? Nej, jeg har ikke en pickaxe. Det har du. Så gør vi lige sådan her. Placer det der. Nej, en længere tilbage. Nå, det er fint. Det er for sent nu. Det er det ikke. Jeg skal gøre det nu. Okay, bare stå her. Frihånd. Nej, hvor er det sejt, det her, Nufi. Vi bliver nødt til at have noget på vores fødder lige så snart vi kan. Vent, du holder vagt. Jeg smadrer op den under mig. Okay. Jeg holder godt vagt her. Der er ikke fare på færre endnu. Du placerer lige under mig, ikke? Nå. Skal jeg gøre det nu? Ja. Sådan der. Okay, så smadrer den næste også. Du bliver bare ved med at holde vagt. Ja. Sig, hvis de bare nogen... Der kommer... kig. Nej, okay, han kravler op. Videre. Sådan der, placer.
En til måske. Ej, så tager jeg ham her. Så holder du vagt. Jeg holder vagt. Lige så snart. Der må være nogen, der kommer herned på et tidspunkt. Okay. Har du placeret den? Ja. Godt nok. Ja, altså, vi er golden nu. Jeg tror ikke, det bliver meget bedre. Det tror jeg heller ikke. Så skulle man gøre det over, men det er jo lige meget. Det ser bare, så kommer det bare til at se unaturligt ud, tror jeg. Jeg tror faktisk, vi står fint. Vi står fint, Dengo. Ja. Vi har det godt. Det er virkelig hyggeligt. Hej. Det havde været endnu bedre sådan her, men så kan man se ens navn. Ja. Det er virkelig sygt det her, så kan man overhovedet ikke se det. Nej, man er fuldstændig blendet ind sådan her. Ja. Helt, men Okay, jeg tør godt kigge lidt rundt. okay, der er vand hernede. De prøver at komme ned, tror jeg. Bare slap helt af. Bare spil død. Jeg tror, det virker ret godt at stå sådan skråt her. Prøv at kigge på mig. Ja, det kan faktisk godt være, at det virker okay. Det kunne være fedt, hvis vi havde en sygt hurtig pickaxe, så kunne vi bare lave sådan foran, lige så snart der var nogen, der kommer Nej. Hvordan vidste han det der? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan han lige vidste, vi var her. Han røg ned lige for næsen af os. Hurtigt. Der er en der står klar. Vi skal bare væk. Glem ham. Men de kan få en blaze. Skynd dig nu, Fie. Blazen er i fuld gang med at dræbe dem. Godt nok, kom herop, den går herop. Det er sindssygt det her. Det er et sindssygt godt sted, det her. Ja, hvis jeg kunne finde ud af at placere dem, det kan jeg så ikke. Det er ærgerligt. Har du en pickaxe? Nej. Ej, hvor ærgerligt. Det må være en håndting, det her. Shit. Der er nogen nede, er der ikke? Ja, det ved jeg ikke. Det er en håndting. Man må bare lytte godt efter. Han står lige der. Han ser os ikke. Der er en til. Stå helt stille. Du står der. Jeg står her. Vi har også noget under os. Det er lækkert det her. Denko, vi har allerede snydt en på det her. Vi har snydt 2 faktisk. Ja, vi behøver ikke bygge mere træ, for det er perfekt det her. Der er en, han kigger lige på mig. Han gik lige imod mig. Nogle gange så tænker jeg seriøst. Kigger de bare på os, så tænker jeg, ej, de er nogle triste nogen, dem der. Vi lader dem bare være nu. Dem kan vi nemt tage ud senere. Vi er ikke deres tid værd. Der er ret godt udsyn. Der er en deroppe nu. Han er lige der. Hvor er han? Han er på øverste etage. Ja. Det her, det er det oplagte sted. Altså, jeg tror, det her, det er perfekt jo. Også fordi, at det er midten. Altså, det er lige, altså, det er centret af center. Altså, vi er i orkanens øje, om man vil. Og man kan høre, din blaze, den er stadig i gang derude nogle gange. Den giver den bare gas. Det er fedt. Så vinder vi måske også på grund af min blaze. Kan du se, der er 3 derovre? Lige ja, de fighter den ud der. Det lyder som om, der er en til højre for os. Ja, det er der. Der kommer en nu. Den går til højre for os. Det er okay. Der sker ikke noget. Der er en, der kigger på mig lige nu. Har han fået? Nej, han drejede. Det er så nøjeren. Der er 3 teams tilbage, Dengo. Der var en, der døde. Skulle man tage hans ting? Jeg er meget fristet af at gå ned til hans ting. Okay, vi er nødt til at modstå. Der er en, der brænder i hvert fald. Det er min blaze, der har gjort noget skade, kan jeg høre. Ja. Der er i hvert fald en, der var på ild, så jeg går ud fra, det var. De står og fighter den op på øverste lag. Dengo, kan du se dem? Nej. Der, jo. Der er 3 spillere tilbage. Vi er mod ham den ene. Han er alene tilbage. Skal vi gøre det? Ja, det er en mission fuldført. Du går hen og tager hans ting. Okay? Ja, lige om 2 sekunder. Der er refill om 1 minut. Skal vi vente på det? Og så vente på, at han står der, så kan vi skubbe ham ned i det hul i midten. Ja, det gør vi. Det gør vi. Det er en god plan. Det er planen. Jeg bliver helt hype nu. Men mindre han har et kompas, så aner han ikke, vi er her. Han har ikke nogen chance for at vide det. Ved du hvad, Dengo? Jeg tror, hvis han går, ikke? Så tror jeg, at jeg går hen ned og tager hans ting, bare for en sikkerheds skyld. Ja, okay, nu kommer han. Hvad laver han? Nu er han lige over os. Han har kompasset. Okay, hvis han opdager mig, så løber du ind, okay? Og tager de ting foran. Nej, de er spawnet jo. Nej, de er ikke spawnet endnu. Nå, jeg kan ikke se dem mere. De er der for mig. Nå, mærkeligt. Han må gerne snart gå væk, så vi kan... Ja. Shit. Han brænder. Okay, han bliver ved med bare at være deroppe. Er det dig, der sådan smadrer lidt en blok i? Han er lige der. Nej, nu tingene de spawner, det er noget lort. Vi skulle have slået til, da vi havde muligheden. Men det er lige meget, fordi der er refill, og så når han står og tager kisterne dernede, så går I bare begge to ned og slår på ham, okay? Er du i gang med at gøre noget nu? Nej, jeg står bare her. Lige så snart han tager kisten lige nede foran os, der er en kiste nede foran os, så slår vi ham, okay?
Okay. Slår vi ham ned i hullet i midten? Ja, der er et hul i midten. Der er et hul der, ja. Ja, jeg skal også lige. Der er han. Klar. Nu! Gå Mokka! Gå Mokka! Nej! Jo, vi dræber ham alligevel, Kom, jo! Ja, det går! Hvor er det vildt! Hvor er det vildt! Ja! Ej, hvor er det sindssygt! Ej, mand! Fantastisk! Den der, ikke? Den slutter vi 2 af på. Mand. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I synes, det her det var underholdende, så kan I smide et like. Og jeg tror, det er helt sindssygt jo. Farvel! Hej. Hej.